og velkommen i Bogdragens Hule. I dag der skal vi snakke, hvad jeg har læst i oktober måned. Oktober måned er godt og vel over, og dagene er blevet mere og mere grå. Kulden er trukket tættere på, og jeg har faktisk været sådan lidt i min humør og i min energi det sidste tid. Og jeg har følt mig sådan lidt ugidelig og uduelig. Og så tænkte jeg, har jeg overhovedet lavet noget i oktober måned? Har jeg overhovedet fået læst noget? Og så satte jeg mig ned og talte igennem, hvad jeg har læst. Og det kunne jeg godt tænke mig at snakke med dig om i dag. Min metode til at tracke, hvad jeg læser, det er Goodreads. Jeg ved, der findes mange andre metoder. Der er nogen, der bruger deres notesbøger. Der er nogen, der bruger Storygraph. Og Storygraph har nogle fordele, som Goodreads ikke har. Men Goodreads har til gengæld den fordel, at der er lidt flere danske titler på. Så det er derfor, jeg vælger at bruge Goodreads. Og de titler, der så ikke er på, jamen dem noterer jeg mig så et andet sted. For det meste analogt i min notesbog. Og selvom jeg faktisk følte, at jeg ikke rigtig havde fået noget udrettet i oktober, og selvom der har været masser af sygdom og familieting og alt muligt andet, så ender det faktisk på, at jeg har læst 14 bøger. Om det er meget eller lidt, det kan vi lade komme op til en diskussion. Men jeg synes, 14 bøger er en ganske god stak. Det varierer, om det er lydbøger, eller om det er e-bøger, eller om det er fysiske bøger. Og der er nogle af dem, jeg selv har ejet, eller nogle, jeg har lånt på biblioteket, og så er der også nogle, jeg har fået som anmeldereksemplarer. Så det er sådan en god blandet stak. Lad os komme i gang med det. Jeg kommer ikke til at fortælle sådan stjerner, eller hvor meget gode eller dårlige de er. Sådan er jeg ikke. Jeg vil fortælle, om jeg vil anbefale bogen. Og det kan jeg sådan set næsten altid. Det er ikke altid, bogen er for mig, men der vil oftest være noget i bogen, som kan bruges for andre. Ja. Min plan med den her opremsning, det er at fortælle, hvilke bøger jeg har læst, hvem der har skrevet dem, og ganske kort, hvad de handler om. Det bliver ikke sådan en dybdegående indblik ind i hver enkelt bog. Hvis der er nogle af bøgerne, du synes lyder ekstremt spændende, så sig endelig til. Så kan jeg enten lave en kort video eller en lidt længere video, hvor jeg gennemgår bøgerne. Men ellers så bliver det ganske sådan overfladisk. Når vi har 14, så kommer jeg ikke til at gå i dybden med dem alle sammen, for så kommer jeg til at sidde her til i morgen. Og selvom det er meget hyggeligt, så kunne det jo være, at jeg havde lyst til at læse også. Den første bog, jeg har læst. Listen her er ikke oprettet efter dato, eller efter hvad for nogle bøger jeg bedst kan lide, eller sådan. Det er, hvad jeg er kommet i tanke om. Og selvfølgelig vil der være en vis kronologi i det, netop fordi den er taget via Goodreads. Men det handler også om, jamen, hvad for nogle bøger er det, jeg er kommet i tanke om. Så det handler lidt om kronologi, og lidt om, hvad for nogle bøger, der sidder fast i min hjerne. Men læst i oktober er blandt andet Intermezzo af Sally Rooney. Det var et anmeldereksemplar fra Gudkind, så tusind tak til det. Intermezzo er en fortælling, nærmest sådan en stream of consciousness, beskrevet med historie om de to brødre Peter og Ivan, som ikke har ret meget til fælles i deres liv. Der er 10 år imellem dem, og de lever 2 meget forskellige liv. Det de dog har til fælles, det er deres fars død, og den begravelse hele historien starter ud med. Og så igennem den her sorgbearbejdelse, så arbejder de sig igennem og får en større forståelse, vil jeg våge at påstå, for hvor meget et menneskeliv reelt set kan rumme. Det var min første Rooney-roman, og jeg har solgt. Jeg har læst mange anmeldelser af hende. Jeg har set en del andre booktubere snakke om Sally Rooney. Og
det er sådan meget enten eller med hende, synes jeg. Folk er enten helt forgabte i hende, eller også så kan de slet ikke forstå hendes måde at skrive på. Jeg er ikke sikker på, at jeg er helt over i, at jeg er helt vild med hende, men jeg kunne virkelig godt lide intermezzo. Jeg kunne godt lide karakterbeskrivelsen, jeg kunne godt lide den rå metode, hun skriver på. Før jeg kan sige, at jeg er fan, så tror jeg dog, jeg vil læse en af hendes romaner på engelsk, altså på originalsproget. For der vil altid være en distance, når vi taler om oversættelser. Uanset hvor dygtig en oversætter vi taler om, og oversættelsen til dansk er virkelig smuk og gennemarbejdet. Så jeg synes bestemt, den er værd at læse på dansk, hvis man har lyst til at komme helt ind under huden på andre mennesker, også når det ikke er særlig kønt. Så læste jeg Nattevandreren af Mads Brünnum. Nattevandreren lånte jeg på biblioteket. Det er en historie om Vilde, der sparker røv, for at sige det mildt. Hun har det ikke ret nemt i sit liv. Hun har kun sin far. Hun kan ikke rigtig huske sin mor. Hun har det rigtig svært i skolen. Til gengæld så har hun en sø, hvor der bor en najade, der vejleder hende, og som hjælper hende til at banke trolde og andre væsener i det nærområde, hun bor i. Og jeg vil sige, som 90'er teenager, hvis du er vild med Buffy the Vampire Slayer, True Blood og i den genre, og du har en teenager eller en anden ung i dit liv, så vil jeg helt klart anbefale dig at skubbe Nattevandreren over mod dem, og også selv læse den i øvrigt. Den er virkelig godt skrevet, og man kan godt mærke, at Mads Brünnum for det første har en side som stand-up komiker, men også generelt virkelig bare er rigtig god fortæller. Nattevandreren er første bog i en trilogi, så vidt jeg har forstået. Jeg har læst toeren også. Den er også mega god. Og jeg glæder mig rigtig meget til den tredje udkommer. Det er der ingen tvivl om. Så hvis du er til piger, der kan slå fra sig og føle sig og lidt uhyggelige monstre i en dansk setting, så vil jeg anbefale den serie i hvert fald. Så læste jeg The Life of Crime af Martin Edwards, og den læste jeg som e-bog, og den lånte jeg via biblioteksappen Libby. Libby er den engelske pendant til e-reolen. Det var et sådan en tilfælde. Jeg scrollede igennem appen, og så jeg den her forside, og den tiltrak mig. Og det er en gennemgang af krimigenren fra den spæde start tilbage i 1600 et eller andet, og helt op til flere moderne udgivelser. Og det er en meget, meget grundig og faktisk meget fagligt tung gennemgang, men stadigvæk så formår Martin Edwards at holde tonen underholdende og let, så man faktisk føler, at man læser en spændende bog, synes jeg. Man skal måske være interesseret i selv at skrive, eller formidling litteratur, for at synes, bogen er genial. Men hvis du synes krimigenren eller historie er spændende, så synes jeg helt klart, at The Life of Crime er værd at kigge ind i. Næste bog, jeg læste, det var Vinger af skygger og torden af Stine Barth. Den læste jeg som e-bog, og jeg læste den i forbindelse med min læsekreds. Jeg er en del af det, der hedder The Fantasy Fellowship, og der læste vi den bog. Det er en romantasy til unge voksne i Danmark. Og den er skrevet på dansk oprindeligt. Ideen var rigtig god. Jeg var helt klart med på selve præmissen. Præmissen er, at London er sunket ned i en dal, og der bor mennesker nede i den her Londal. Og der er en del steampunk indover, det vil sige, at vi har store krinolinekjoler og korsetter og luftskibe og sådan noget. Og så har vi også noget magi, og vi har nogle skyggedæmoner, og vi har
en masse ting, der er godt i gang. Jeg kan, som sagt, så var jeg vild med præmissen. Jeg kan ikke helt sætte mine fingre på det, om det er målgruppen, der skuer for mig, eller om det er skrivestilen, eller hvad det er. Der var et eller andet, der ikke duede for mig. Der var et eller andet, der fik mig til hele tiden at blive hævet ud af historien. Og det er lidt ærgerligt, fordi kvindekamp og opgør med religiøse dogmer og som sagt steampunk, det er ikke alle sammen ting, som jeg egentlig holder meget af at læse om. Men der var et eller andet, der skurrede i mine ører, når jeg læste den. Og det var rigtig ærgerligt. Måske giver jeg den et forsøg en anden gang, for jeg kan egentlig godt lide ideen, og jeg har læst andet af Stine Barth, som jeg rigtig godt kunne lide til gengæld. Så jeg kunne ikke helt sætte en finger på det, men jeg var ikke sådan super opringer omkring den i hvert fald. Søen i Kun-Karen af Jan Egesborg, som var illustreret af Lilian Brøgger. Og det var et anmeldereksemplar fra forlaget Fahrenheit. Og det var jeg rigtig glad for, fordi forlaget Fahrenheit er så søde en gang imellem at sende bøger til mig, også uden at jeg har bedt om dem. Og det var rigtig fedt, for Søen i Kun-Karen var ikke en bog, jeg havde samlet op af mig selv. Og det ville være rigtig ærgerligt, fordi det er en rigtig fin fortælling om en mand, der er flygtet fra sin lidt kedelige, lidt kaotiske tilværelse i Danmark til Thailand, hvor han oplever en ny måde at leve på og får en ny kærlighed. Og det er lidt ligesom Intermezzo, en fin, stille fortælling om menneskeliv og menneskeskæbner, der bliver flettet sammen. Og Lilian Brøggers illustrationer, de er virkelig, virkelig fine. Jeg ville personligt gerne, jeg ville godt have haft en mere skarp, måske, forside. Det ville have hjulpet på mig til at vide, hvad det var, jeg gik ind til. Og jeg tror måske også, bogen kommer til at lide lidt under den meget stille, lidt svage forside, vil jeg sige. Så du må endelig ikke lade dig du må ikke skue bogen på dens forside, selvom jeg ved, at vi alle sammen gør det hele tiden. Så vil jeg anbefale at give den en chance, for det er en rigtig fin historie om mennesker, som måske er skilt ad af mange, mange tusind kilometer, men alligevel så er vi jo alle sammen mennesker, og vi ligner hinanden utrolig meget, når vi først kommer ind bagved. Den næste bog, jeg læste, det var Red Rabbit af Alex Grecian. Den lyttede jeg som lydbog på Libby. Jeg tror, jeg så den som en anbefaling på Instagram. Jeg følger en del forskellige book accounts. Og den her, var en del af en gruppe af bøger, som blev anbefalet, hvis man godt kan lide horror og folkefortællinger. Jeg anede ikke, hvad jeg gik ind til, men jeg var ikke skuffet. Red Rabbit er en western-fortælling, blandet med magi, med spøgelser, med dæmoner, med skifter og alt muligt. Vi har i centrum af det hele, har vi heksen Sadie Grace, og hun er kommet på gale veje, og der er blevet udsendt en dusør på hende, og vi følger så nogle af de dusørjægere, der er på vej ind til hende. Hvad der sker med dem, hvad der sker med Sadie selv, og jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forklare den historie. Den var bare fantastisk, og jeg må indrømme, jeg anede ikke, at jeg ville være vild med western horror. Men det er jeg åbenbart, i hvert fald i den her version. Og det er noget af det, jeg godt kan lide ved bogverdenen på de sociale medier, det er, at vi kan inspirere hinanden. Så hvis du også kan lide folketro og horror,
og det godt må blive en lille smule ulækkert en gang imellem, så Red Rabbit er helt klart værd at tage med. Så læste jeg Whispers, Whiskey and Wishes af Rowan Dillon. Og det var et anmeldereksemplar fra sitet, der hedder Book Sirens. Whispers and Whiskey er en selvudgivet del af nummer 2 i en serie om irsk cozy mystery med paranormale elementer, og det er en meget, meget sød og sjov historie. Vi har vores hovedperson, der hedder Skye O'Shea, og hun forsøger ligesom at passe ind i den her lille by, hvor hun er flyttet til. Og det går ikke særlig godt, og der slet ikke, da hun opdager et lig i sin bed and breakfast, som hun er ved at få renoveret. Og der skal ikke ret meget til, før den skubber hende ind i endnu mere drama, som vi allerede havde i gang fra første bog. Det er... hvis du godt kan lide cozy mysteries med overnaturlige elementer, så vil jeg anbefale dig at læse den. De er sjove og hyggelige. Det går relativt hurtigt at få dem læst, lidt ligesom når vi læser romance. Men det er også rart at læse noget, der går stærkt en gang imellem, og bare er rart at få ned. Så hvis du godt kan lide søde katte, noget uhygge og noget nostik, så vil jeg anbefale dig faktisk at gå i gang med serien om Skye O'Shea. Den næste bog, jeg læste, det var Global Sex af Signe Plambæk, der jo vandt en stor pris. Og jeg så hendes titel og hendes navn poppe op på et nyhedsbrev i min mailbox. Og jeg er generelt stor fan af at læse en del faglitterært. Det er ikke altid, det bliver så meget af det. Jeg tror, jeg har læst en i oktober måned, der var decideret faglitteratur. Men jeg kan godt lide at læse noget faglitteratur en gang imellem. Og den her bog, den tiltrak mig, og jeg var bestemt ikke skuffet. Signe Plambæk er antropolog og har skrevet meget om og ved ufattelig meget om sexarbejde og migration og kapitalisme. Og det er sådan set det, hun har kogt ned i den her bog. Samtidig med, og det jeg måske egentlig bedst kan lide ved den her bog, det er, at vi har alle de her ting, hun ved ufattelig meget om. De her emner, som godt kan være ret tunge og ret svære at tale om, fordi der er meget tabu omkring det. På et globalt plan endda. Samtidig med, så følger vi Signes egen rejse igennem det her. Det er en bog, der har taget mange år. Og hun starter som nybagt mor og lettere forelsket og studerende til at være fraskilt og have en ny familiekonstellation og have arbejdet i New York og alt muligt. Så vi har ligesom 2 spor. Vi har det faglige, det tunge, det seriøse, blandet med det personlige. Og det synes jeg var mega fedt, at vi fik begge ting. Også fordi antropologi måske egentlig burde være objektivt, men som akademiker, så tror jeg ikke på, at der er noget, der er objektivt. Vi tager altid os selv med os ind i vores forskning. Vi tager altid vores egen verden, vores eget syn med os, og en stor del af det er også vores egen udvikling. Jeg er i en alder af 39 en væsentlig anden læser af en bog som Global Sex i år 2024, som hvis jeg nu havde læst den for 15 år siden. Jeg ville have set helt anderledes på det, end jeg gør i dag. Og det synes jeg faktisk, at Signe Plambæk selv får med sig gennem, at hun selv udvikler sig. Så det synes jeg var mega fedt. Også at hun selv tager hele den her diskussion omkring, hvor er hun selv som forsker, hvor er hun som antropolog i sit projekt. Den arbejder hun en del med i sin tekst, og det synes jeg også var mega fedt. Så hvis du godt kunne tænke dig at lære noget om kvindekamp, sexarbejde og kapitalisme og migration, så giv Signe Plambæks bog et skud. Den er let læst faktisk. Den er noget nemmere at læse, end jeg havde frygtet. Den er ikke akademisk tung,
Samtidig med, at jeg føler, at den holder rent fagligt også. Det var ret spændende at komme igennem i hvert fald. Så læste jeg Butcher af Blackbird som e-bog via Libby. Og jeg har glemt at skrive, hvem forfatteren er, men det skriver jeg her i min rettelse. Det beklager jeg meget. Historien er 2 seriemordere, der forelsker sig på tværs af mord og en konkurrence om at komme først. Det er en mega sjov præmis. Den er ikke for mig. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke er for mig. Jeg ved ikke, om det er mængden af erotik, der måske gør det. Det tror jeg måske lidt. Det tror jeg. Hvis det bare havde været venskab, så tror jeg havde slugt den. Men jeg tror, det der med, at der kommer en masse erotik ind over seriemord, samtidig med, at den er meget, meget grafisk i sit sprog også. Ikke bare, når det kommer til de hede scener, men også til dødsscenerne og ligescenerne. Så den var ikke for mig i hvert fald. Jeg læste den ikke færdig. Jeg tror, jeg kom halvvejs. Og det er okay. Man behøver ikke at læse alle bøger. Hvis bøger ikke er spændende, eller ikke fanger en, eller ikke er for en, så er det okay at lukke dem og sige nej tak. Og fordelen ved at låne den på Libby som e-bog, så er det, at jeg kan aflevere den tilbage igen, og så kan jeg låne en ny i stedet for. Så det gjorde jeg. Den næste bog, det er Devil's Island af C.R. Dempsey. Og det var et anmeldereksemplar af forfatteren selv. Jeg har anmeldt en af hans andre bøger, og så spurgte han, om jeg ville anmelde den her. Det vil jeg selvfølgelig gerne. Det har jeg gjort på Goodreads. Jeg kan linke til min Goodreads-account, hvis du har lyst til at læse nogle af mine anmeldelser. Devil's Island er en prequel til serien af Exiles, som er den anden, jeg har anmeldt for ham. Og den handler om Francisco, der er strandet i Irland, og han må ligesom kæmpe for at overleve som fremmed i en meget, meget anspændt i et meget, meget anspændt samfund i 1588. Det er historisk fiktion på absolut ypperste plan. Det er ret vildt at læse historisk fiktion fra en indie-forfatter, en selvudgiver, som absolut formår at hive en med ind. Noget af det, jeg synes, der er fedt ved at være også at anmelde på amerikanske sider for indie-forfattere, det er i bund og grund, at man får lov til at læse nogle ret vilde bøger. Nogle gange er der virkelig også virkelig dårlig litteratur, men andre gange, så er det faktisk ret godt. Virkelig godt. Og Devil's Island er helt klart en af der, hvor det virkelig er godt. Så lyttede jeg til The Wood at Midwinter af Susanna Clarke. Susanna Clarke har skrevet en del bøger. Jeg kender hende bedst fra hendes fortælling om kirke. Altså den græske heks, der forvandler mænd til grise. Hun har skrevet en sød, kort fortælling om en ung kvinde, der kan tale med dyrene og træerne, og som helst vil leve ude i naturen. Og der er ufattelig mange smukke billeder i Clarkes sprog, og hendes trækninger til, at det er det er nærmest en religiøs oplevelse at lytte til den her historie. Jeg lyttede den som lydbog via Libby, og det var Susanna Clarke, der selv læste historien. Og jeg må indrømme, jeg tror, jeg skal låne den igen, når jeg kommer tættere på jul, fordi det var så smuk en oplevelse. Og jeg tror, den tager 40 minutter at få læst op. Og den var så smuk og så fin og så hjerteskærende på samme tid, at det er svært at forklare. Så hvis du har lyst til at få dit hjerte revet en lille smule stykker af en julefortælling, når vi kommer tættere på jul, så vil jeg absolut anbefale dig at læse den.
eller lytte til. Eller Binding of Silver af Sarah Chilson. Det var også et anmeldereksemplar. Det var via Book Sirens. Det er bog 3 i en trilogi, og jeg kan kun anbefale at læse dem alle 3. Serien handler om et London, et Storbritannien, hvor elver, The Fae, lever side om side med mennesker, og det der sådan set spænder bøgerne sammen, det er, at man skal aldrig lave handler med The Fae. Og det gør vores hovedperson naturligvis. Binding of Silver er en fantastisk smuk afslutning på en virkelig god trilogi. Jeg kan kun anbefale jer at læse den. Jeg kunne måske lave en hel video om den trilogi. Det kunne godt være. Fordi det er igen en indie forfatter, som jeg mener bør have mulighed for at blive læst af flere. Hvis du godt kan lide viktorianske fortællinger med store kjoler og kønsroller og baller og feer og elvere og farlige ting og store følelser, så vil jeg anbefale at læse historierne af Sarah Chilson. Den sidste bog, jeg læste, det var faktisk også et anmeldereksemplar. Og den hedder The Groundkeeper's Daughter. Og det handler om Molly, der vender hjem for at fejre jul hos sin far, der er groundskeeper. Han er graver på en kirkegård. Og hun har ikke været hjemme i over 10 år, og endelig er hun vendt hjem. Det er horror og jul blandet godt sammen. Det er en spøgelseshistorie, og det er helt fantastisk. Og jeg læste den lige op til Halloween, og jeg synes virkelig, at det var fedt. Jeg er stor fortaler for horror. Jeg elsker at blive skræmt. Der skal noget til, men jeg kan faktisk godt lide det. Og julehorror, det har altså en helt særlig plads hos mig. Der er ikke så meget af det. Jeg har nogle bøger om det, men det kan vi snakke om en anden gang. Men det der med at blande jul og angst, det synes jeg er en fed metode. Også fordi rigtig meget af vores folketro, især her i Norden, handler jo netop om, jamen, hvis du ikke opfører dig ordentligt til jul, så dør du. Og det kan jeg godt lide, at det har fået en opblomstring. Så endelig mere julehorror. Hvis du har en god titel på en julehorror, så kom endelig med dem, for jeg suger dem til mig. Jeg håber, at den her video kan være til en form for inspiration for dig. Hvad læser du i oktober måned? Er der nogle highlights for dig? Er der en bog, hvor du tænker, ej, den var helt fantastisk? Så vil jeg rigtig gerne høre om den. Og så tænker jeg lidt, at den her, det kunne godt være sådan en god måde for mig at runde af, hvad jeg har læst hver måned. Både fordi jeg synes, det er rart at snakke om, hvad for nogle bøger jeg har læst, uden at skulle gå helt ned i hver eneste detalje, men også fordi det faktisk er rigtig rart at kunne se tilbage på og sige, jo, jeg har faktisk læst noget. Fordi nogle gange, så føler jeg lidt, at jeg er i sådan et hul af læsning. Så læser jeg ingenting i en uge, og så kommer jeg i tvivl om, jeg overhovedet har læst noget i nogensinde, eller hvad ved jeg. Og så kan sådan en video her faktisk være en god påmindelse om, at jo, jeg har faktisk læst. Jeg har læst 14 bøger i forskellige tykkelser, altså alt fra 40 minutter for Susanna Clarke, og Binding of Silver er over 500 sider. Så altså, det er jo ikke fordi, jeg ikke læser, men nogle gange så kan det være rart at blive mindet om det. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad du har læst i oktober, og hvad du måske planlægger at læse i november. Det kunne også være spændende, om vi måske læser det samme. Det kunne være lidt sjovt. Tusind tak, fordi du var med i dag. Jeg håber, der var en enkelt af bøgerne, der fangede din opmærksomhed. Og så håber jeg, at vi ses igen en anden gang.